Har I hørt om ham der mand, der boede i skoven? Ja. Yeah. Jo, er det ikke ham der som forældre sådan besvandt, da han var 12 år? Jo, det er fucking mærkeligt. Altså, jeg har hørt noget om, at han selv dræbte. Ej, fuck, det tror jeg altså ikke på. Det er fucked up. De er sikkert bare taget til Spanien eller sådan. Ja. Hallo, drenge, vi har skidt til, at vi går ud og prøver at finde ham der mand. Seriøst? Ja, altså, det ser ham nok ikke. Bare ikke griner. Ja, det ved jeg ikke. Det kommer vi måske godt. Hvad synes du, Lukas? Well, skal vi prøve at finde ham der mand i fjorden? Er du sikker på, at det er en god idé? Det ved jeg ikke, men han er der sikkert ikke, men det er bare, at griner. Kan vi gøre det. Okay. Lidt mere. Ja. Lukas, kommer du? Jo. Hvad er det? Kommer du snart? Ja, 2 sekunder.